dig. Husk at tage alle de chancer, som kommer til dig. Alle de muligheder, du får. Det er noget, som jeg går sindssygt meget ind for. Og nu har jeg et helt frisk, konkret eksempel på, hvorfor det er så fucking vigtigt. Jeg har også snakket om lidt før det her med alle de små beslutninger, du tager i livet. Det er dem, der kommer til at have den store effekt på, hvordan dit liv udarter sig. Mit eksempel her, det handler om en af mine kammerater, som har søgt job i noget tid. Vedkommende her har haft nogle forskellige ansøgninger ude, blev inviteret til nogle forskellige jobsamtaler, havde været til 2 ud af 3 jobsamtaler, som han var indkaldt til. Havde en rigtig god følelse med de to, og det var egentlig også 2 virksomheder, som han rigtig gerne ville ind og arbejde i. Og derfor overvejede han at droppe og gå til den tredje samtale, selvom han havde fået den. Og jeg gjorde et stort nummer ud af at forklare ham, at det må du simpelthen ikke. Du må simpelthen ikke stoppe din proces og tro, at nu har du den hjemme, eller fordi du har været til 2 gode samtaler, så tro, at nu behøver du ikke at gå til flere. Nu venter du lige og ser, hvad der sker med dem, og så kan du altid søge videre bagefter, eller du skal gå til den her tredje samtale. Og så tegnede sådan en hel matrix for vedkommende, for hvorfor. Og det er sådan, jeg skal ikke tegne den hele nu, men det er sådan en, som jeg tit bruger til at tage beslutninger med. Og det er sådan noget med, at du laver sådan en her. Skal jeg se, om jeg kan optage det, selvom jeg tager den forkerte vej her. Du laver sådan en her, ikke? Og så heroppe. Ej, man kan ikke se en skid her. Lad os se. Det kan jeg slet ikke se. Jeg prøver lige med den røde her så. Se om det virker. Den virker slet heller ikke. Fantastisk, vi har nogle tusser i mødelokalet, der virker. Der var en, der virkede. Sådan der. Sådan en flot, flot matrix, der laver du. Og så laver du en her, der hedder gå til samtale. Og en her, der hedder gå ikke til samtale. Og en her, der hedder får jobbet ved en af de 2 andre. Og en her, der hedder får ikke jobbet. Bla bla. Fordi så vil du sige, jamen, hvis du går til samtale, når du får jobbet, så var det måske spild af tid at gå til den samtale. Men så har du, hvad skal man sige, god samvittighed ved, at du har været til alle samtalerne i det mindste. Og det kan også være, at du har fået noget ekstra netværk ud af det på en eller anden måde. Lad os sige, at du ikke går til samtalen, når du får jobbet, så er det jo, du er også stadigvæk en fin situation, fordi at så er der ikke ligesom nogen skade sket. Altså, så er du stadig kommet videre. Hvis du går til samtalen, men du ikke får jobbet, så er du en rigtig god situation, fordi at nu har du en ekstra mulighed, hvor hvis du herover og du ikke går til samtalen, og du heller ikke får jobbet, så har du stillet dig selv i en dårlig situation, hvor du har ikke noget nyt job, du har heller ikke været til den samtale, du egentlig havde fået, så den chance har du forspildt, så nu skal du til at starte forfra. Plus, du sidder altså faktisk også med en dårlig samvittighed over, at du ikke gik til den samtale, selvom du havde chancen for det. Og det argument fremlagde jeg for min kammerat her, sagde, derfor skal du fucking gå til den samtale, uanset om du regner med at få et af de andre 2 jobs. Og hvad skete der så? Der skete det, at han fik afslag fra de 2 andre arbejdspladser, og dermed så var den sidste jobsamtale, som han så valgte at gå til, det var hans eneste chance, og nu har han fucking fået jobbet på den tredje. Den jobsamtale, han overvejede at droppe, fordi han var så sikker på at få de 2 andre, det endte med at være den, der gav ham hans nye job, som i øvrigt er et fucking fedt job, som kommer til at betyde rigtig meget for hans fremtid. Og det er det, jeg mener med, at det er de der små beslutninger. Det var bare lige et lille øjeblik, hvor han tænkte, ej, jeg behøver sgu ikke at tage til den der samtale. Hvis han har taget den forkerte beslutning i det lille bitte øjeblik, så har det haft en kæmpe betydning for hans fremtid. Ligesom at det, at han tog den lille beslutning og tage afsted, det kommer også til at have en kæmpe betydning for hans liv. Når han står om 5 år og kigger tilbage på sin karriere, så vil det her have været et utroligt vigtigt tidspunkt i hans karriere. Men det ved man jo ikke i øjeblikket, når man sidder og overvejer det her. Tænker man jo ikke, at det kommer til at have konsekvenser for det de næste 10 år.
hvilken beslutning du tager lige nu og her. Men det gør det bare, og det her er et skide godt eksempel på det. Han fik et rigtig, rigtig fedt job nu, fordi han valgte at gå til en samtale frem for ikke at gå til en samtale. Og det er derfor, du altid skal tage alle chancerne. Tag alle chancerne, spil på alle hestene, prøv alle tingene af, gå efter at få alt, hvad du kan ud af en hvilken som helst situation, du er i. Fordi du ved aldrig, hvilket noget af det, der bliver til noget, og hvilket noget af det, der falder fra hinanden.